Mit navn er Per Dagbjerg. Nu åbner galleriets 5. sæson med en udstilling med maleren Hans Morten. Den åbner lørdag den 12. april og varer til 18. maj. Jeg hedder Hans Morten, og min udstilling her i Galleri Fjaltring er et udsnit af, hvad jeg har lavet de sidste 5-6 år, hovedsageligt de sidste par år. Der er maleri blandet med collage, der arbejder på papir. Mine motiver har jeg fundet på Holstebro Festuge, et foto fra havnen i Thyborøn, et foto, jeg har taget på det indonesiske marked engang og andre steder. Farverne er ligesom det vigtigste, det er drivkraften i mit maleri. Vi har længe haft planer om at lave en udstilling med Hans Morten. Han er måske ikke så kendt på landsplan, men han er meget anerkendt her i Nordvestjylland som en dygtig maler, og han har også solgt billeder til udsmykning i hele landet. Jeg holder meget af ham, fordi han arbejder sådan meget intens med sin egen stil, med farver og med at skabe et flot ekspressivt udtryk.